Goddag, du snakker med Kasper Laursen og Martin Bisgaard. Vi vil snakke om emnet investering. Ja, og til at starte med, så kan vi lige forklare helt grundlæggende, hvad en investering er. Og helt grundlæggende, så er investering en sammenhørende betalingsrække, der starter med en udbetaling og efterfølges af en række indbetalinger, som i sidste ende skal give et overskud gerne. Det vil sige en form for kapitalbinding over en årrække, som skal give et afkast. Når der laves en investering, er der tit og ofte en årsag bag. Og helt grundlæggende så er der 5 forskellige årsager. Det kan være en udskiftningsinvestering, en ekspansionsinvestering, en effektiviseringsinvestering, en tvangsinvestering og en velfærdsinvestering. Ja. Ved en udskiftningsinvestering er det typisk, hvis man skal investere i nye maskiner, hvis de andre er slidt ned. En ekspansionsinvestering er, hvis man vil udvide for eksempel sin produktion. Og en effektiviseringsinvestering hænger ofte sammen med, at man vil nedbringe nogle omkostninger. En tvangsinvestering er, at hvis man, det ligger lidt i ordet, at man er tvunget til at skal investere i noget, for at for eksempel ens virksomhed kan overleve. Og en velfærdsinvestering er, hvis man for eksempel skal gøre noget godt for miljøet osv. Når man skal lave en investering, er det vigtigt, at man har en investeringssum. Og som man kan se her, i vores eksempel, er investeringssummen på 3 millioner kroner. Scrap-værdien er det, der forventes, at man kan få for sin investering, når man ikke længere investerer. Og de årlige nettoindbetalinger, det er, hvad ens investering giver i afkast om året. Så har vi så antal år, som så er den årrække eller livstid, som investeringen går over, som man kan se hernede i vores eksempel. Og kalkulationsrenten hører der lidt flere ting ind under. Og der er jo så realrenten, som er typisk markedsrenten, hvor den ligger på 4-6% beskrevet i bogen. Så er der inflationsrenten, og det er forskelligt fra land til land i forhold til hvilket land man nu vil investere i. Og så er der så risikotillægget, som så til slut giver kalkulationsrenten. Ja, her i vores eksempel har vi en investeringssum på 3 millioner, som man ser her, og en scrap-værdi på 500.000. Og en nettoindbetalinger på 525.000. For at regne den her selv ud, siger man investering og scrap-værdi plus nettoindbetalinger. Og det trækker vi så ned hertil. For at regne den her selv ud, skal man lave en lille forregning, hvor den hedder 1 plus renten, og det er vigtigt, at man sætter det i parentes, opløftet i minus antal år. Og så trykker man enter og trækker ned, ligesom man gør i den her celle. For at regne nutidsværdien ud, skal man så gange den her celle med den her celle, hvilket så til sidst giver kapitalværdien. Men for at finde kapitalværdien, skal man tage sum af alle de her celler, og så har man så den endelige kapitalværdi. Kapitalværdien er en investeringskapitalværdi, viser indtjening over investeringen. Investeringen giver en nutidsværdi ud over den årlige forrentning med kalkulationsrenten. Og som vi kan se i vores eksempel her, giver vores kapitalværdi et negativt tal, hvilket betyder, at investeringen simpelt, som vi har lavet her, ikke er rentabel, da investeringen giver negativ kapitalværdi. Nu vil vi forklare, hvordan man regner den interne rente.
Og som man kan se, er der en formel, hvor man siger IA, og så kommer der en formel op, og så trækker du så den her, og så får man så den interne rente, som er minus 4,94%. Ja. Og sammenhængen mellem den interne rente og kalkulationsrenten er, at hvis den interne rentefod er større eller lig med kalkulationsrenten, så er investeringen rentabel. Men som vi så før, og jeg forklarede før, at kapitalværdien er negativ, og derfor er investeringen ikke rentabel, kan den ligeledes ses med, at den interne rente er mindre end kalkulationsrenten, og derfor er investeringen ikke rentabel. Til sidst vil vi snakke om den kritiske værdi, og den kritiske værdi er den forudsætning for, at investeringen er rentabel. Altså at kapitalværdien er lig med 0. Men når man investerer, går man jo selvfølgelig ikke ud fra, at man vil ramme 0 præcis, men at man får et større afkast. Og nu vil vi lige vise, hvordan man regner den kritiske værdi. Og som man kan se her, så er det investeringen plus kapitalværdien. Så man tager investeringen heroppe, plusser med kapitalværdien hernede, og får det her 1,825 millioner. Og hvis man ændrer det heroppe, skulle det gerne give 0 nede i kapitalværdien. Ja, der er lige en fejl. Sådan. Og så kan man så se, at det giver 0 hernede i kapitalværdien. Nu vil vi vise, hvordan man finder de finansielle funktioner via Excel. Og som man kan se, er funktionerne her. Og den første vi tager er future value. Du siger FV, så kommer formlen op. Så kan du sige renten plus NPR, som er antal år, eller i plus, men fuck. Og ydelser minus investeringssum. Så får man FV, og ved ydelser siger man ydelse, så kan man sige renten igen, NPR.